Mange tak. Så går vi videre til punkt 20. Her er 2 andragender, der er stort set enslydende. Den første andragsstiller er til stede, fru Enrica Magdalena Andersen. Jeg vil give hende ordet, men først vil jeg lige bede alle om at fatte sig i korthed, for vi har altså 3 andragender mere på dagsordenen her til morgen. Mange tak. Ja. Mange tak. Det er ikke muligt for mig at opsummere det andragende på 5 minutter, for jeg har 2 andragende vedrørende diskriminering fra de danske myndigheders side over for andre borgere fra andre lande, der bor i Danmark. Det er mennesker, der modtager handicap ordninger, og de bliver beregnet på en anden måde end de pensioner, der beregnes for mennesker, der aldrig nogensinde har forladt Danmark, for eksempel, til at arbejde. Den nuværende situation er som følger. Vi har 3 forskellige beregningsmetoder, hvad angår denne særlige ordning. Der er danske statsborgere, som modtager hvis beløb af denne, som aldrig har forladt Danmark, og dermed det fulde beløb. Så er der en anden gruppe, som også falder ind under 1408-loven, og disse betales det korrekte beløb af pension. Den tredje gruppe er så europæiske borgere, som legalt befinder sig i Danmark, og som har været i Danmark i nogle gange så længe som 20 år, men som kommer fra andre EU-lande. I mit tilfælde er det mit eksempel tjener til at illustrere situationen. De danske myndigheder har beregnet min invalidepension baseret udelukkende på interne regler. Og her, i henhold til artikel 364, skal vi anmode om det i henhold til det beløb, som vi får udbetalt i Polen. Og som svar fra den europæiske kommission er der en ting, som man fuldstændig har overset. Altså artikel 51 af 1408 eller 50,4 af forordning 883. Disse artikler er i mit tilfælde blevet overtrådt. Jeg vil også gerne referere til ligebehandling og diskriminering. Vi har nemlig et paradoks. Vi har folk, der aldrig har arbejdet, folk, der kommer ude fra EU-lande, som er yngre end mig, med over 20 år, og de modtager denne starthjælp i takt det fulde beløb af denne hjælp, og jeg har levet og boet i Danmark i 15 år, og jeg får en langt mindre pension, så jeg føler mig diskrimineret imod, fordi jeg er ældre end de mennesker, som jeg netop har nævnt. Visse danske borgere, som aldrig har arbejdet, modtager 20.000 euro per år, og jeg får 7.000. Dertil kommer, at jeg så får nogle tillægspensioner fra Polen, fra altså der, hvor jeg oprindeligt kommer fra. Jeg må her sige, at da jeg fik denne tillægspension fra Polen, så faldt min indtægt selv med denne tillægspension. Jeg tror, at hvis vi ønsker at have et koordineret system, så skal det princippet være at forbedre den finansielle situation blandt pensionister, i stedet for at forværre deres indtjening. Jeg vil også gerne protestere
over for beregningsmetoderne til disse pensioner, fordi vi her har den danske paragraf 27a. I 2 år har jeg nu hørt, at min situation ikke er dækket af denne særlige artikel, og nu har kommissionen altså forandret holdning og siger, at denne særlige tillægspension kan anses som værende en social støtte. Før jeg kunne modtage en validepension, fik jeg en anden støtte. Der var jeg altså arbejdsløs og faldt ind under 1408, og selv før det arbejdede jeg på flekstid. De penge, man så modtager fra disse 2 ordninger, svarer til den fulde invalidepension, som en normal dansk statsborger ville modtage. Så det svar, jeg nu ser frem til at få fra kommissionen, er følgende. Jeg vil gerne vide, hvorfor jeg her har ventet i 1,5 år i Danmark for en koordinering af min pension. De har ikke været koordineret af den pension, jeg får i Danmark, henholdsvis den, som jeg kan kræve af Polen. Kommissionen fortæller mig, at jeg falder ind under de nationale principper, og det går jo imod reglerne og er ikke i overensstemmelse med kendsgerningerne heller. Alle disse års tjeneste, hvordan de bliver beregnet, det er altså meget, meget urimeligt. Jeg skal altså leve i overensstemmelse med 2. Jeg skal bo i Danmark i 3 år, før jeg overhovedet kan bede om noget som helst. Og det andet forhold, der gør sig gældende, er, at jeg skal arbejde for 40 år fuldtids. Danske statsborgere, som kan kræve disse ordninger, skal kun have opfyldt det andet forhold, som kunne man måske forestille sig, at den første fungerer bedre for mig. Men mit spørgsmål er simpelthen, hvorfor jeg ikke kan føje det til min pension efter de 20 år, som jeg har arbejdet i Polen, før jeg flyttede til Danmark. Så jeg forstår simpelthen ikke disse regler. Jeg synes, de er urimelige. Og jeg føler ikke, at jeg skulle have mindre for alle de år, som jeg rent faktisk har arbejdet, hvor jeg så også har indbetalt mine skatter og afgifter og ydelser og hvad ellers skulle. Jeg ved ikke, om man vil koordinere det, om det skal være en yderligere tillægsydelse, eller om man vil tilføje, eller man lægger alle mine års aktiv tjeneste sammen. Jeg ved det ikke. Men de penge, som jeg i hvert fald får nu, vil jeg bare fortælle. Jamen, altså, jeg lever simpelthen ved grænsen til fattigdom. Der er tusindvis af mennesker i Danmark og i min situation, og disse bliver også diskrimineret mod, ligesom jeg. Og så en anden ting. Der er bilag, som de danske myndigheder har udfærdiget, og der oplistes en række juridiske akter, som finder anvendelse i min sag, og det bilag kan man også se en dansk lov, hvor man citerer det beløb til pensioner. Der er kun ét beløb. Der er kun ét beløb nævnt. Så jeg forstår, at det må være minimum, som enhver pensionist eller enhver pension har ret til, som en validepensionist har ret til at modtage. Vi har også artikel 27a, som jeg har nævnt, hvor vi kan forstå, hvor der står, at den skal finde anvendelse for mennesker som mig. Så jeg kan slet ikke forstå, hvorfor jeg nu i årevis har hørt fra kommissionens side, at det ikke kan finde anvendelse, og nu har de altså åbenbart forandret holdningen. Og så har jeg også hørt, at det kan definere minimumsydelsen for alle i Danmark, som er 10.000 kroner. Så jeg forstår ikke. Jeg har boet i Danmark i 15 år, arbejdet i 20 år, så hvorfor får jeg så ikke udbetalt det samme beløb som andre mennesker? Hvis det er sådan, man forstår koordinering mellem Polen og Danmark, så tror jeg virkelig, man skal smide den koordinering i skraldespanden, fordi uden den, så vil jeg faktisk få mere ud af det. Ja, så skulle vi måske bede kommissionen om at tage stilling. Det er hr. Felix Schatz.
Thank you, Chair, and Tak, formand, og mange tak til andragsstilleren for at have redegjort for problemet. Kommissionen mener umiddelbart, at det er meget vigtigt at understrege, at unionens kompetence for sociale sikringsydelser er meget begrænset. EU er kun kompetent til at koordinere, men ikke for at harmonisere sociale sikringsordninger, og det betyder, vigtigst af alt, og særligt i andragsstillerens sag, at niveauet af ydelser, der bliver udbetalt, afhænger udelukkende af den nationale lovgivning. Med andre ord, den europæiske unions lovgivning foreskriver ikke noget ydelsesniveau. Domstolen har ofte i en konstant linje af retspraksis bekræftet, at dette er tilfældet, at koordinering er det eneste, der er muligt. Det er det eneste, der ligger inden for unionens beføjelser. Det er ikke harmonisering. Og lad mig lige citere en kendelse, som måske kaster lys over området. Det er en afgørelse ved Arvin-sagen, hvor domstolen sagde, at EU's lovgivning giver ikke nogen garanti, som udvider aktiviteterne fra et medlemsland til en andet, og at dette vil blive set som værende neutralt i forbindelse med sociale sikringsydelser. Det kan have positive konsekvenser for indkomsten, og det kan også have negative konsekvenser for indkomstniveauet. For nu at se på andragende her. Det er rigtigt, at man her sætter spørgsmålstegn ved det beløb, man modtager. Man modtager kun en brøkdel af en fuldstændig invalide person i henhold til dansk lovgivning. Det er rigtigt, at koordineringsreglerne, som de står i 140871, som lige er blevet erstattet af 883 fra 2004, går ud fra det vilkår, at en person har enten ret til en invalidepension eller en almindelig folkepension, skal afhængig af den periode, personen har opholdt sig i et medlemsland. I andragsstillerens sag, så betyder det, at hun ikke kun har ret til en dansk invalidepension, men også, som hun selv har sagt, modtager hun også en polsk invalidepension. Den danske invalidepension er naturligvis så baseret på den periode, hun har opholdt sig i Danmark, hvorimod den polske invalide person er baseret på den periode, hun har arbejdet eller været i Polen. Den periode, hun har opholdt sig i Polen, den skal ses i forhold til den periode, hun har opholdt sig i Danmark. Det betyder jo altså, at disse to interagerer. Skulle de ikke gøre det, så ville hun have adgang til 2 fulde invalidepensioner. Det kan vi ikke gribe ind over for som EU-kommission. Vi kan kun koordinere og sørge for, at hun får polsk invalidepension for den periode, hun har været i Polen, og dansk invalidepension for den periode, hun har været i Danmark. Så det, der redegøres for i andragene her, det er fuldstændig efter normen. Det er sådan, reglerne er. Men kommissionen anerkender naturligvis, at mangel på ydelser i forskellige medlemslande kan føre til en situation, hvor de berørte personer ikke har et rimeligt beløb, men det ligger uden for EU-lovgivningens anvendelsesområde, og EU er ikke kompetent og kan derfor ikke gribe ind i sagen. Og lad mig nu... Ja, okay. Hvad angår det tillæg, artikel 27 i den danske lovgivning, der kommissionen vurderer dette indledningsvis, og man har i løbet af og man har analyseret situationen i en længere periode. Vi mener, at man her har en særlig, der her er tale om et